til Engsten fra Katrine og fra Ipkirk Væltjunge. Væltjunge, efterhånden er han blevet 13 år gammel, født 1997, efter Væltmeier, selvfølgelig Macho, og i tredje led Pik König. Og Væltjunge er jo faktisk den eneste aktive repræsentant for Væltmeier-blodet i Danmark. Væltmeier har jo, som jeg har været inde på et par gange, og har en enorm indflydelse på, det vil sige ikke kun hanvaranavlen, men egentlig indflydelse på hele den internationale ridehesteavl. En indflydelse, som er markeret både ved mange gode sønner, men i særdeleshed også slår han igennem nu her, hvor han jo er toneangivende på morfar-siden. Væltmeiers karakteristiske bevægelse, den videregives jo i udbredt grad til afkommende i mange generationer. Og så skal vi også se, at kendetegnet for Væltmeier-blodet er faktisk også holdbarhed og så redelighed, plus en enorm vilje til hele tiden at ville arbejde. Og netop holdbarheden er jo oftest også synonym med et korrekt eksteriør. Det er jo også det, som Væltmeier er kendt for. Et godt fundament. I anden generation finder vi angler-arverhingsten Macho. Og også Macho er jo en hingst, som har sat et stort præg på hanvaranavlen, og har jo i første fremmest tilført en enorm ædelhed og typeforbedring på rigtig mange hoppestammer. Væltjunge her er jo sidste år blev udnævnt til elitehingst i dansk farmblod, og det er jo på baggrund af en mangeårig stabil og særdeles succesrig avl. Væltjunge er anerkendt i mange forbund. Udover at være anerkendt i Hannover og dansk farmblod, så er han også kåret i svensk farmblod og i Aalborg. Og dejligt, at vi har Væltjunge med her i dag. Og også tak til Katrine og Ipkirk for